10. Kan I hjælpe? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og nu går starten på. Og det er rigtig, rigtig spændende at se. Ja, det kunne vi ligge for os her. Så vi ser, men det vinder lidt for os. Vi har en gul administration. 1260, 1115. Det er den gule i spidsen fortsat. Det er spændende at se, hvilken nummer og så vi kan se, at nogle af ælderne, de vinder så faktisk med på siden, så man kan se nummeret, så er det om at stå og hæve på sit eget nummer. Jeg kan da godt travle skift nå, hvor er det ikke? Det er helt fint. Den er nu cirka 100 meter nede af bybækken imod Bogen til Havn. Det går rigtig, rigtig godt. Der er jo tempo på. De ligger hårdt ud alle sammen. Stort set alle sammen rigtig, rigtig god stil her, og den kugle er stadigvæk forrest. Skal vi lige her kigge? Nummer har den. 1267. Hvem vil spille på 1267? Hvad nummer har det? Er en, der har forrest? 1267. 1267. Er det 19 år? Prøv at se derhen. Prøv lige at se derhen. Det ser spændende ud her, og nogle gange der klumper det jo en lille smule sammen. Så der må stå og hæve på sin egen hand, sit eget nummer. Og når vi kommer hen til det gamle jernstøberi her omkring broen, så er der visse forhindringer, som enderne skal udenom. Det bliver spændende at se, hvem der holder føringen. Sjovt at se, det er bare farvet helt gult. Vi har både hovedet ned og op. Ja, men det er bare kæmpe. Hvad nummer er det? Nej, det er slet ikke vores skyld. Nu gav den overhæld. Nu er den ikke i spidsen mere. Det var 1227, der var i front. Jamen, den blev overhældt lige her. Den der lå et. Nu går det i fuld fart. Du må gerne løbe afsted, Mam. Du ved ikke bare det op, hvor de slutter, så kan du holde øje med, om din vinder. Det er jo så fint. Det er så stor spredning, det er, hva'? Jeg er sikker på, at det har aldrig set så mange mennesker på her ved en gang. Ja, man skal begynde at se enderne herude i det fjerne. Hernede i målstregen.
Og vi har en her, der ligger forrest, det umiddelbart ser ud til. Så det bliver spændende at se, den også kommer først igennem bækken, først igennem broen her ved Bogense Havn. Der er god spredning på feltet stadigvæk, men der er dog immervæk nogle ganske få, som er slutspurt. Ja, så kommer de her. Den første af den kommer nu. Kan vi få nogen til at hæppe lidt? Den er på vej under broen. Den første af den kommer. Og vi har vores overdommer stående nede ved målstregen, klar til at tage imod den første af den. Den bremser op, får jeg at vide. Den holder lidt. Der er simpelthen for stor afstand ned til selve feltet. Vi skal have mere spænding på, enten over i mål. Der kommer et par. Ja, de kommer nu. De skifter plads. Nummer 1988 ser ud til at være i spidsen, efterfulgt af nummer 93, så vidt jeg kan se. Så har vi en flok, der kommer, hvor nummer 1607 er med. Nummer 397. Nummer 1284 er også i flokken her. Der kommer rigtig, rigtig mange, det er spændende her. Det er jo lige før, man bliver fuldstændig forpustet, hvilken en af disse ender, der nu kommer igennem den sidste forhindring, kommer først i mål. Og det bliver selvfølgelig videodokumenteret det her, således at vi kan stå inde for, hvilken ende der kommer først. Nu kommer hele hovedfeltet, presser på. De kommer og presser ned ad målstregen. Det er rigtig spændende, hvem der kommer først igennem. Nummer 1150 ser det ud til at ligge, og 521 den bliver presset til siden her. 931, 1141 kommer stærkt bagfra her, presser. Det er lige før vi skal have dømt noget angrebsfejl. Og nu kommer hele hovedfeltet. Det ser rigtig, rigtig flot ud her ved Bogense Gamle Havn. Lions anden race 2012. 2000 ender er på vej ned imod Bogense Gamle Havn. Og den første and, den er ved at blive presset igennem af 1782 ender, der ligger og presser helt op på ryggen. Og den er i mål her. 153. Nummer 153. Nummer 153. Indehaveren af loddet til nummer 153 kan gå over på Stark i Bogense og hente et gavekort på 10.000 kroner. 357. Nummer 357 er nummer 2. Nummer 357 er nummer 2 og kan hente et gavekort til LP Superbest på 5.000 kroner. Nummer 1095. Det blev en tredje præmie. Og tredje præmien, det var jo 1.500 kroner fra malermester Bjarne Toft. Og fjerde præmien, det blev nummer 96. Nummer 96 fik her et gavekort af Guldsted Per Magård på 1.000 kroner. Og femtepræmien her er også fundet, det er nummer 524. Nummer 524, en gavekort fra vinspecialisten i Bogense på 500 kroner. Og endetallet på vinderhanden. Endetallet på vinderanden, det er jo tretal, i og med at det var and nummer 153, der kom først i mål. Så alle, der har et lod til Lions anden race 2012 med endetallet 3, de kan gå op og hente en rigtig, rigtig god flaske vin op ved vinspecialisten fra i morgen. Alle disse vindernumre og så videre bliver offentliggjort i løbet af ugen her, og det foregår ved en annonce i ugeavisen Nordfyn. Og vi fra Lions Klub Bogense vil gerne sige rigtig, rigtig mange tak for en meget, meget stor og flot opbakning til vores arrangement her. For første gang nogensinde i Bogense Bybæk.
Lions anden race 2012. 2.000 ender sat ud, 2.000 lodder solgt af 25 kroner. Og disse penge, der kommer i overskud, de vil selvfølgelig blive anvendt til humanitære formål, både internt og eksternt, det vil sige i landet og uden for landets grænser. Ganske som det normalt er med Lions hjælpearbejde. Det er mange gange at stå sådan der.